Jackson på et passivt forsvar. Jobab med god kvalitet. Se, det var rigtig, rigtig godt angrebsspil. Godt tempo. God bredde i spillet. Her, det var næsten til at forudse. Det er bare uskarpt af Ribe Esbjerg, fordi der har været flere invitationer fra KF Kolding København til sådan, jamen kom der tilbage i den her kamp, hvis I har lyst. Altså fejl på det her niveau, det er... Okay, for passivt spil. Udnyttet af Joffa. Joffa på kontra. Ja, så har du egentlig billedet på det, der er Ribe Esbjergs løg i dag. Fejlnæs. Og straks, skal det helt gå i gode år, Garcia, men straks finder de... 7-0 på 7 forsøg. Og det er jo sådan, håndboldkampe kan ændre karakter, ikke? Ja. Og det er det, vi har snakket om hele tiden. De her Ribe Esbjerg-fejl. Et upræcist indspil. Oha. Tjuppe, hvor kan du mig med den bold?